Dagens forelæsning handler om den kolde krig i 50'erne. Der vil være fokus på samspillet mellem storpolitik og hverdagsliv. Det er, kan man sige, en fase af den kolde krig 1950'erne, som ofte bliver benævnt den kolde fase i den kolde krig. Og det vil jeg, jeg, jeg vil, den måde, jeg vil prøve at, at tilnærme mig den her problematik på, det er ved at se på både den store og den lille historie. Jeg må tage udgangspunkt i min egen biografi. Jeg er født i 1956 i Silkeborg i centrum af Silkeborg i en lille træværelses lejlighed, hvor eller som i følge den familiære overlevering var en temmelig lille og meget kold lejlighed. Så kold, at man vågnede op med rimfrost på sengetøjet om vinteren. Jeg blev født i sommeren 1956 i en lille nyskabt familie. Begge mine forældre var nyuddannede lærere. Men allerede kort tid efter min fødsel måtte min far forlade os. Han var nemlig blevet indkaldt som soldat og skulle møde på Vardekaserne, hvor han skulle ligge hos artilleriet. Det betød, at den lille familie nu kun bestod af min mor og mig. Og som udviklingen var i 1956, betød det rent faktisk, at min far kom sjældnere hjem, end han ville have gjort. 1956 og efteråret 1956 kom nemlig til at opleve en intensivering i den kolde krig. Det vi så, det var, at den internationale situation blev stærkt skærpet med en krise i Suez, med Israel, der laver et angreb på Ægypten og med Frankrig og Storbritannien, der intervenerer, og efterfølgende med den politiske opstand i Ungarn. Det betød for en periode, at min far ikke kunne komme hjem på årlov, og ikke kunne komme hjem til sin nyfødte søn. Men lad mig vende mig til storpolitikken først, før vi går videre med den kolde krig i hverdagen. 1950'erne bliver, som jeg nævnte tidligere, meget ofte karakteriseret som den virkelig kolde fase, i konflikten. Det var her, at konflikterne for alvor tilspidsedes. Vi fik i 1949 NATO dannet som en reaktion på den øh, udbygning af den kolde krig, som var sket i slutningen øh, af 40'erne, og hvor vestmagterne gik sammen og dannede en enig militæralliance, og hvor Danmark jo altså tilsluttede sig. Vi fik også en enig krig meget hurtigt, nemlig Koreakrigen fra 1950 til 1953, og den krig kom til at bekræfte, at vi levede midt i en stor og stærk konflikt, og den konflikt betød i meget høj grad en oprustning, en udbygning af de militære ressourcer osv., og den var i meget høj grad med til at skæve, øh, skærpe klimaet i den kolde krig. Vi får også senere i 50'erne den tendens til atomisering af konflikten, som jo er blevet kendetegnet for den kolde krig. Altså, at det var en, en konflikt, der kunne risikere at ende i et atomslag, som i den sidste ende måske kunne lægge hele verden øde. Den tendens til nuklearisering eller atomisering er en udvikling, vi for alvor ser opbygget i 1950'erne, samlet omkring begrebet den massive gengældelse, som var en amerikansk opfattelse af, og et signal til Sovjetunionen, at hvis det kom til konflikt, ville man ikke tøve med at bruge hele sit atomar arsenal. 1950'erne var også årene, hvor vi så befolkningerne i Østeuropa gøre oprør øh, for første gang mod den opdeling øh, øh, af verden og af Europa i et øst og et vest: i et demokratisk og kapitalistisk Vesteuropa, og i et sovjetisk domineret socialistisk øh, øst og hvor befolkningerne øh, på Østsiden altså måtte leve i øh, øh, diktaturer. Det så vi opstanden til i Østberlin i 1953, og vi så det i 1956, starten ud i Polen, men spreder sig for alvor øh, senere på efteråret til, øh, øh, til Ungarn, hvor det bliver til en enig opstand, hvor befolkningen kommer i kamp med sovjetiske tanks. Og endelig kan man sige at 50'erne slutter øh, for mit vedkommende i den historie jeg fortæller. I begyndelsen af 60'erne, i 1961 og 1962, 1961, hvor man opfører Berlinmuren. Man kan sige man opførte den. den. østtyske regime opførte en mur for at forhindre sine borgere i at forlade landet. Og dermed blev Berlinmuren jo på mange måder et symbol støbt i beton på opdelingen mellem øst og vest. Og samtidig året efter 1962 kommer vi måske til den episode, der er det tætteste på øh, øh, at udløse en egentlig atomkrig øh, under hele den kolde krig, nemlig den såkaldte øh, cuba krise hvor verden i, i 13 dage sad med spændt åndedræt og så på, hvad der ville ske, om Sovjetunionen ville bøje sig for det amerikanske ultimatum om, at de trak de begyndende installationer og våben, atomvåben placeret på Cuba øh, tilbage. Eller konflikten ville være der. Heldigvis trak man sig tilbage. Vi fik ikke konflikten. Det er bagtæppet for den kolde krig i 50'erne, langt hen ad vejen. Lad mig nu prøve at vende mig mod, hvordan den kolde krig slog ned, kan man sige, en række af hverdagsfortægelserne i hverdagslivet i Danmark i den pågældende periode. Hvis vi fokuserer ind på forholdet mellem øh, kold krig og hverdagsliv. Så et af de steder, vi kan starte, det er faktisk i selve soldaterlivet. Blive militæret en kort overgang. For det, der sker i februar 1959, er nemlig noget ret uhørt. Der udbryder en, et soldatermytteri, og som er et, ele, kan man sige, et element i den kolde krig i den forstand, at det, der sker, det er, at regeringen forlænger øh, tiden fra 12 måneder til 18 måneder som et resultat af de forpligtelser som Danmark nu har fået som nyt NATO-medlem. Det vækker meget stor modvilje blandt værnepligtige og der udbryder simpelthen på flere kaserner et myteri, hvor folk øh, øh, hvor soldat hvor de indkaldte soldater øh, øh, laver optøjer går i strejke osv. Man har diskuteret hvem der stod bag det her om det var kommunisterne, og som vi vil se gennemgående i den her forelæsning, er der en rød tråd i forhold til en kamp omkring de danske kommunisters indflydelse i dansk politik i den her periode. Var det kommunister, der stod bag mytterierne? Vi ved, at de var aktive. Vi ved, at de var imod tjenestetidsforlængelse. Vi ved, at de var imod NATO. Men på den anden side er der også meget, der tyder på, at reaktionerne var meget spontane og havde råd i det helt konkrete forhold, at mange soldater ikke ønskede at tilbringe seks måneder mere øh, øh, på kasernerne. Så selvom vi altså kan se, at kommunisterne har været aktive, er det svært øh, øh, med den viden, vi har i dag i hvert fald, at sige, at det var dem, der organiserede det. Men der var en konsekvens. Det førte til fremover en stiget overvågning af de værnepligtes aktiviteter. Og overvågning i det hele taget er noget, som vi også ser som et element, et nyt og styrket element i den kolde krig. Vi får politiets efterretningstjeneste oprettet i 1951, som er en direkte konsekvens af det danske NATO-medlemskab, som er en udløb, udløber af kommunistfrygten i det danske samfund, og som også må ses i lyset af den skærpelse af den kolde krig, som jeg nævnte skete i forbindelse med øh, udbruddet af Koreakrigen i 1950. Politiets efterretningstjeneste øh, får både overvågnings- og sikkerhedsopgaver, altså bliver både en overvågnings- og en sikkerhedstjeneste. De stod blandt andet for sikkerhedsgodkendelse øh, af de folk, som skulle have, fort have fortrolige NATO-dokumenter i hånden. Eller de stod for godkendelsen af de mennesker, de danskere, som fik arbejde på de amerikanske baser på Grønland. Derudover var hovedopgaven for PET, at den skulle overvåge de såkaldte frontorganisationer. Og igen, ikke mindst kommunisterne. Altså politiets efterretningstjeneste var et element i den kolde krig, var et element i at overvåge øh, subversive elementer, og ikke mindst øh, øh, kommunisterne. Og frygten var, som jo heller ikke var helt ubegrundet på det her tidspunkt, at DKP måske. En, øh, i, i meget høj grad følte sig mere forpligtet i sin solidaritet med Sovjetunionen eller med den, end med den danske stat. Vi ved i dag, at kommunister overleverede <coughs> hemmelige dokumenter i flere omgange, selv fra udenrigspolitiske navn, til sovjetiske myndigheder. På den anden side ved vi også, at en del af den overvågning, som kom til at foregå i 50'erne, er kommunister måske også var på grænsen af det lovlige. Der blev slået, det blev flere gange slået fast, at lovlig politisk aktivitet ville ikke blive overvåget i Danmark. Men på den anden side må vi øh, konstatere, at en del af den overvågning, der fandt sted, rent faktisk øh, øh, må betegnes som overvågning af lovlig øh, politisk aktivitet. DKP var jo ikke et ulovligt parti som sådan. <tryk> på den anden side, igen, er der grænser for hvor aktiv og effektiv en organisation politiets efterretningstjeneste kunne være, hvor, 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 hvor effektivt og stærkt de kunne i det danske samfund, fordi medarbejderstaben var simpelthen ganske lille. Ved indgangen til 50'erne, da, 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 da tjenesten blev oprettet, var der måske 50 medarbejdere. Og der er grænser for, selvfølgelig, hvor meget 50 medarbejdere kan nå at sikkerhedsdeklarere og overvåge. Men det som politiets efterretningstjeneste som, kan man sige, var en udløber af en forberedelse, som den siden Hans Hedtoft, Socialdemokratisk Hans Hedtoft regering havde gjort, <coughs> det var, at PET i meget høj grad arbejdede sammen med den private overvågningstjeneste, som øh, Socialdemokratiet selv havde, og som var oprettet som et element i kampen mod nazisme og kommunisme, nemlig den såkaldte arbejderens øh, øh, informationscentral. Her indsamlede man en masse oplysninger, overvågede det danske arbejdsmarked, overvågede især i 50'erne konflikterne på arbejdsmarkedet og kommunisternes styrke i i forskellige faglige organisationer, deres involvering i arbejdskampe osv. Og de indsamlede materialer her var af stor betydning for den måde, som PET kunne operere og danse et overblik over aktiviteterne. Så der var altså en sammenblanding mellem det statslige og det partipolitiske private her. Det var endnu mere udtalt i forbindelse med øh, den private øh, øh, overvågningstjeneste kaldet Firmat, som blev ledet af den tidligere modstandsmand Arne Sejer og som var en organisation, som langt hen var finansieret af danske Erhvervskredse, men i meget høj grad også af amerikanerne. Og FIRMAT opstod sådan en blanding af et amerikansk ønske og en dansk accept, en dansk regeringsaccept af i en aftale med USA, at FIRMAT skulle have lov til at operere og indsamle efterretninger og stå for et samarbejde med andre internationale efterretningstjenester. På den anden side var man fra politisk hold heller ikke helt glad for at have en privat organisation som FIRMAT der opererede uden for det statslige system. Det var på mange punkter øh, øh, bekymrende. Men firmaet leverede måske en af de vigtigste øh, øh, efterretningsindsatser, overvågningsindsatser, som det gjorde i 50'erne. Nemlig da det lykkedes øh, firmaet at erhverve den lejlighed nedenunder øh, øh, næstformanden for Danmarks Kommunistiske Parti, Alfred Jensen, fra den lejlighed, Nedenunder Alfred Jensen blev der lavet en overvågning, en aflytning af Alfred Jensens lejlighed i en lang række år i 1950'erne. Og som vi kender historien i dag, blev der leveret ganske betydelig indsigt i den måde, som DKP opererede på, og DKP's aktiviteter fra den, fra den kilde. Så overvågning og overvågningsaspektet. Og en sammenblanding af statslige og private interesser var altså et element, vi kender øh, fra den kolde krig i 50'erne. Et andet element, som er meget interessant i forbindelse med den kolde krigs nedslag i hverdagen, er selvfølgelig, i hvilket omfang den kolde krig og oprustning, som Danmark skulle gennemføre som led i NATO-medlemskabet, rent faktisk påvirke den måde, som danskerne levede deres liv. Den måde, som staten brugte penge på. Hvis vi ser på den her graf, så kan vi se, at mens øh, forsvarsudgifterne i 1930'erne <tryk>, lå på 1% af bruttofaktorindkomsten, altså 1% af den samlede værdi af den danske produktion, falder under besættelsen, men stiger så så markant efter krigen, og ikke mindst i forbindelse med Danmarks medlemskab af NATO, hvor vi en kort periode ryger helt op på 3% af bruttofaktorindkomsten, inden niveauet stabiliseres på omkring 2,5% af bruttofaktorindkomsten. Det vil sige, at det vi oplever er altså en stigning på en, en halv gang sammenlignet med 30'erne. Det er ganske ganske markant stigning, men er selvfølgelig også et produkt af, at Danmark prioriterer, og de siddende regeringer prioriterer, et militært beredskab meget højere, end man gjorde under 30'ernes neutralitetspolitik, <tøk> og at man ved at gå ind i NATO er nødt til at betale øh, den regning, som medlemskabet nu engang koster. Og endelig kan man sige, at noget af det, der er meget markant øh, omkring koldkrigsudviklingen øh, i 50'erne, det er frygten for atomtrusen. Igen er historien lidt blandet, fordi i en lang periode er det ligesom atomproblematikken er harmløs. Altså, øh, øh, det er sådan lidt spændende teknologi, og det er noget, vi endda kan møde i ugebladet og alle mulige andre steder, hvor man øh, øh, laver paradenummer omkring øh, atombomber og atomteknologi øh, osv. Men i slutningen af 50'erne bliver frygten for øh, øh, atomtruslen alligevel markant større. I takt med, at det måske siver ind, at der er en reel fare for, at man kan blive ramt af en atomkrig. Og kan man sige, at truslen bliver så konkret, at de danske myndigheder i 1962 føler sig kaldet til, i øvrigt ligesom de svenske myndigheder har gjort øh, tidligere, at udsende en egentlig pjæse på 32 sider om, hvordan danskerne skal forholde sig, hvis krigen kommer. Som pjæsen hedder. Og med det en omdelt pjæse bliver atomtruslen meget nærværende. Og et element, som indgår i danskernes hverdag. Hvis jeg skal runde af omkring forholdet mellem 50'ernes kolde krig og hverdagen, så kan man sige, at den kolde krig var alle steds nærværende. Fordi der var stort set ikke den dimension af samfundslivet og kulturlivet, hvor man ikke er til kunne finde en koldkrigsdimension. Der var koldkrigselementer i økonomien, der var koldkrigselementer i forskningen, der var koldkrigselementer øh, øh, i den måde, politiet opererede på, der var koldkrigselementer øh, i kulturlivet. På den anden side, når vi ser på Danmark, var det også ofte sådan, at hele fænomenet om, omkring den kolde krig måske ikke var øh, ret fremtrædende. Som jeg nævnte tidligere, ser man flertallet af de danske film, i den her periode, jamen så er den kolde krig nærmest totalt fraværende. Man kan måske endda sige, at i store dele af kulturlivet, er det stadigvæk besættelsen, der fylder meget mere end den kolde krig. Måske også fordi, at den kolde krig var både, kan man sige, ambivalent og tvetydig. Fordi på den ene side, vil man som nyt NATO-medlem, vil man fra de borgerlige partier og Socialdemokratiets side selvfølgelig meget gerne bakke op omkring det nye alliancemedlemskab. Men der var hele tiden også en frygt for, at man kunne blive trukket for langt ind i konflikten. At man kunne komme til at skulle betale for meget til oprustning. At man kunne blive trukket ind i krige andre steder. Man var heller ikke særligt interesseret i at Føre den form for koldkrigspropaganda, som amerikanerne mange steder lavede op til. Fordi argumentet var, at i Danmark er det virkningsløst. Vi kan ikke i Danmark forbyde kommunistpartiet med den form for demokrati, vi har. Vi kan ikke gå ud og lave en massiv kampagne om kommunisterne som en national fjende. Den danske tilgang var meget mere, at det man skulle gøre, det var, at man skulle berøve kommunisterne. Grundlaget. Man skulle føre en politik så kommunisterne ikke kunne skabe, øh, øh, fik baggrund for at operere øh, politisk, ved at, at den politiske opbakning til kommunismen simpelthen faldt væk. På det personlige plan ser vi jo også, at øh, kommunisterne er jo ikke en paria. Tidligere statsminister Erik Eriksen, som var statsminister i begyndelsen af 50'erne, havde for eksempel tætte relationer til øh, øh, kommunistpartiets øh, leder Aksel Larsen. Så der er et dansk element i den måde, vi håndterer den kolde krig på. Og det er det, jeg kalder den danske farvning af den kolde krig. Og det er også derfor selvfølgelig, at når vi studerer den kolde krig, og den måde især den kolde krig slår ned nationalt på, slår ned i hverdagen på, der er vi meget ofte nødt til at lave meget nationalorienterede analyser. Fordi den kolde krig udspiller sig ikke på samme måde i Italien som i Danmark eller i USA, som i Norden. Jeg har i den her forelæsning givet nogle eksempler på, hvordan samspillet mellem den store politik og den lille politik, mellem storpolitikken og hverdagspolitikken har fundet sted øh, øh, i Danmark. Og som øh, jeg har vist, er det en kompleks og mangefacetteret historie.